velkommen til den her video. Vi skal da lave kræsker. Har du lavet dit? Kom lige med. Velkommen til den her video. Vi skal lave kræsker, og vi skal prøve det på en lidt sjov måde. Er I klar på det? Yeah. Godt. Vi skal starte med toppen her. Hvordan aftalte vi, det skulle gøres? Zigzag. Og nu hedder. Er I klar? Og nu hedder. Og lige nu laver vi kun et. Fordi vi skal lave det på en anderledes måde. Hvad? Skal vi skære ansigt på? Ja. Yeah. Nej. Hvad var det, vi skulle? Det er et klem. Hvad skulle vi bruge? Den her. Boremaskine. Til at lave en masse huller i, ikke også? Hvorfor det? Så ligner det jo en ost. Ja, det kan man da godt sige, det kommer til at ligne. Men hvad skal det ligne? Lige det, vi har lyst til. Det skal bare være flot, så vi kan sætte, så der kan komme en... Hvad hedder det? En et lys ind i, så det lyser ud af, ikke? Nå ja, så det er gul, så ligner næsten ostehuller. Det kan man godt sige. Hvorfor må jeg få huller? Ja, det er jer, der skal få huller i skiftevis. Så en gang hende, og en gang mig. Vi gør det bare. Hvorfor gør du den først? Jeg tænker, du får lov til at være først. Godt. Det vil jeg bare ikke kort. Og så en gang så, en gang mig, en gang så, en gang hele, en gang så, en gang hele. Ja, så tror jeg, at jeg kom hele. Wow. Jo, det ligner en stjerne. Det ligner en stjerne. Vi skal lige have skravet den ud. Kan du tage skærene, Zoe? Ja. Min er lille. Og så skal vi i gang med at skrave den ud. Hey, jeg kan ikke få det ud, faktisk. Det er længe siden, vi har lavet det her. Oh my god. Kære mig over det hele. Kan I få det ud? Det gør ikke noget skidt, fordi vi fjerner dem bagefter. Det er meget godt. Når man nu skal have det der snasket ud, gør så, er det så klistret, eller hvad er det? Ja, en lille smule. Er det en lille smule klistret? Yeah. Ved du, jeg har faktisk set, at man kan bruge sådan et trick til at få det der ud nemmere. Det tænkte jeg, om vi skulle gøre næste gang. Vi skulle prøve at udhule kræsker, fordi det er faktisk ret svært, er det ikke det? Ja. Yeah. Det sidder mega godt fast. Selvom I har de der gode kræskerskeer, så er det som om, at den bare ikke vil ud. Yeah. Er det ikke rigtigt? Ja. Yeah. I bliver ved og ved og ved og ved og ved. Og jeg skal lige toppe med det der af, sådan, så den lige bliver fin, ikke? Men hvad er det, er det det sværeste, synes du, det der med, når man skal lave kræsker? Er det det der med at få det der inden i ud? Ja. Og nap. Og hvad? Nap og bær. Er det nemt og svært? Ja. Ja, men det er lidt kriset. Hvorfor gør det? Når man bruger et græskar, er det svært, eller er det sådan nemt nok at komme igennem det? Nemt nok. Fordi jeg tænker, du ved, hvis man bor i en væg, ikke, så skal man nogle gange bruge lidt kræfter til at sådan skubbe. Ja. Men skal man bruge sådan mange kræfter, når man bor i et græskar? Nej.
kommer. Skal man ikke det? Men vi prøver, det kan man se her lidt senere, men jeg har sat forskellige bord på, sådan, så størrelserne på hullerne var forskellige, ikke? Lige nu bruger I det tykke bord, kan I se det? Ja. Var det nemmere at bruge med et lille bord, eller var det lige så nemt? Det var nemmere med lille. Var det nemmere med det lille? Jeg er begge gode. Fordi I brugte også et mellem, men jeg tænker faktisk lidt det Haley, hun siger der, når hun siger, at det var nemmere med det lille, ikke? Og det kan jeg måske godt forstå, fordi når man bor med det der store bord, så er hullet jo større, så man skal måske presse lidt hårdere, er det det? Det kan, hvad siger du? Ja. Ja. Så når I skal bore huller, synes I så er det bedst med det store eller lille bord? Hvad for noget laver det flotteste huller? Jeg går faktisk ind i en anden. Dem alle sammen, synes du? Jeg synes... de mindste. Du synes, de mindste laver de flotteste huller? Ja. Ja, vi har stadigvæk ikke lige nået at skifte bord, nu kan jeg se her. Men ja, den bliver i hvert fald godt hullet, kan I se det? Ja. I laver huller over det hele på den der græsker der. Det er godt, den ikke skal holde vand, fordi så falder alt vandet ud igennem. Ligesom en spand med huller i. Ja. Det vil ikke være så godt, hva'? Fjollet. Vent nu. Jeg tror, de synes, det er ret sjovt, hva', Pia? Der er virkelig mange huller i efterhånden. Har du talt den i hos mig? Jeg tror lige, vi skal gøre det her, fordi ellers så bliver det gak-gak. Jeg tror ikke, du kan gøre det, mens jeg gør det. Det er så godt galt. Gap! Nej, skal jeg. Så er det stadig. Du må ikke springe tiden over, og så skal jeg vente endnu lang tid. Om 20 måneder. Du må bare gøre det igen i det der hul, for det var jeg, det jeg bor i. Men det pas på fingrene, skal. Glædelig, glædelig Halloween! Så er vores vaskeægte, så vi kalder det et oste, kræsker. Jeg kalder det et ostehus. Zombie-kræsker måske, jeg ved ikke. Der er i hvert fald en million huller i, store, små og mellem. Lige nu kan man ikke se, der er faktisk et lys derinde, der burde stå og lyse. Men jeg filmer lige lidt, så jeg skal se, når det står udenfor, når det er mørkt i aften. Så I kan se, hvor flot det bliver. Hvad synes I om? Var det sjovt at gøre det på den her måde? Ja! Ja, I kunne godt lide at bo, ikke? Ja! Hvad synes I om det? Fra 1 til 10, hvor sjovt var det? Det er 10. Ja, ja. 10 fra 20-30. Jeg er ikke bedre. 10 plus 30 er 10-10. Jeg synes, det var sjovt. Nej, jeg synes, at det var 20-31-10-100. Nu er jeg ved at blive. Jeg håber, I er blevet inspireret til også at lave et kræsker. Måske på den her måde, måske på en helt anden måde. Men jeg synes i hvert fald, det blev flot. Og en anderledes måde. Så giv os et ordentligt Halloween-like. Abonner også lige på kanalen. Kom nu. Og så ses vi næste gang. Hej hej. Peace out.